Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen lave noget mega fedt igen. Og vi skal simpelthen, jeg har været i Holland, som I nok ved, hvis I har fulgt med på min vlog. Så ja, jeg har taget nogle hollandsk slik med. Og vi har de vildeste briller på i dag. Ja. Vi har fundet nogle nye hoodiebriller. Mine er ikke nye, men Mine er nye. det er bare de sygeste. Men ja, og vi har en anden mulig slik og sådan noget. Så vi har noget her, sådan noget Lukuluk. Altså, jeg ved faktisk rigtig meget om det her. Det er krummet. Det er sådan noget hollænderne. Det er sådan noget krummet mad her, som man så putter på maden. Ligesom Nutella. Ja, sådan en toast. Så er der nogle pastiller med noget mælk. Ja, det er sådan noget mælkechokolade, pastiller, det er sådan noget meget hollandsk noget. Og det der, det er sådan noget chokolade med karamel i. Karamelchokolade. Ja. Og så har vi noget Lukuluk slik her. Det her, det er sådan nogle strawberry sour stripes her. Og så har vi noget sushi. Det er mega nice. Jeg synes, den skal vi gemme til sidst. Ja, det gør vi også. Så ja, jeg tænker bare, at vi kommer i gang. Hvad skal vi tage først? Den her. Vi starter simpelthen med den her pastil. Ja. Okay. Chokolade. Pastilles milk light. Ja. Vi skal også lige sige tak for de 100 subs. Ja, men tusind tak. Ja, tusind tak. Der kommer snart 100 subscribers. Yes. Men vi skal seriøst lige forberede et eller andet vanvittigt. Vi skal Den er ondt. Ja. Mega rulle. Pastilles. Der får man sgu lige sådan noget der, så det er jo fedt. Der er ordentligt mange herinde. Ja, det er der sgu. Okay, måske skal vi passe på, så vi kan... Ja. Vi tager en her, og der står et eller andet navn. Der står droste på. Det er navnet på mærket. Ja. Okay. Lad os stemme os med. Okay, den er pænt hård. Okay. Det smager meget godt. Det er bare chokolade. Det er bare lys chokolade. Ja. Finer. Fra 1 til 10. 1 til 10, okay. Jeg vil nok give dem 6. Fordi det er jo bare chokolade, men ja. Det er jo mælkechokolade. Jeg elsker mælkechokolade. Jeg tror, jeg giver dem 7. Det synes jeg. Jeg synes faktisk, det er ja, jeg giver dem 6, fordi ja, det er bare normal chokolade. Så kommer der endnu en chokolade. Tony Chocolonely. Det ser mega fedt ud. Ja, og der er karamelsmag, står der. Så lad os da bare åbne, og det er faktisk en virkelig flot måde at pakke. Ja, det er sådan noget grafik noget. Og så åbner vi lige her. Ja. Det var flægtet. Der glor det. Ej, så er det okay. Wow, det er nice! What? Det er sygt! Shit, nej, jeg skal... Nej, what? Ja, bare lige tage den ud. What? What? Nej. Prøv at se her. What? Den her måde, den her chokolade, den er lavet på. Det er sygt. Det der, Tony Chocolonely står der. Kæft, det er nice. Og så er det bare alt muligt, sådan noget nice noget. Så ja. Okay, men det er sådan lidt svært at brække det over. Ja, det tænker jeg, så bare prøve her. sådan. Okay, så har vi Taget noget her. 2 til hver. Ligger det lige her nu. Jeg bare putte det ned i den der. Ja. Så Skål. Okay, jeg er med. okay, det er godt det her. Smager godt. Okay, det får en sikker 10'er fra mig. Amager halvfuld. Fordi... Lige herfra. Men ja. Det smager godt, det skal vi have noget mere væk. Ja. Så vi bruger det her mysli. Ja, krømmel. Mysli, krømmel. Shit, der er mange. Det er sådan en pastilpakker. Der er masse. Okay, der er nogle her. Okay, det er med frugt. Det er sådan noget frugt. Chokolade. Også chokolade. Der er lidt anderledes. Frugt. Chokolade. Det der, det er de nice. Det er sådan nogle der, de er fucking nice. Og det er der også den der. Den er ikke så nice. Den er den fedeste. Den napper vi. Det ser sådan her ud. Det er sådan her, det ser virkelig voldelig lækkert ud. Så jeg tænker, vi prøver at åbne den her. På munden. Det ser mega godt ud hernede. Så tager jeg først. Nej, vi... Putte det op i hånden, og så tager vi det sådan der. 3, 2, 1. Det bliver en 4. Ja, for mig. Også 4, men det er jo heller ikke lige, man skal spise det rent. Nej, man skal have det på mader. Okay, det. Nå. Nå. Videre. Har vi noget
Lucky Luke, man. Jeg elsker Lucky Luke. Lucky Luke. Luke. Så er vi lige back to back pølseåbning. Wow! Nå. Det ser mærkeligt ud. Det ser mega godt ud. Så jeg tog en. Det er super. Men. Ej, det smager godt. Ja. Jeg giver den 10. Det gør jeg også. Sikkert 10 til det. Vores kamera det fuckede lige lidt op, så det var derfor, at det lige gik lidt. Ja, og nu var vi i gang med sushi. Hvor var det? Den står herovre. Den står. Så vi har desværre spist en af dem der. Ja, men det må være fint. Skal vi tage den nu? Skal vi prøve den? Ja, Kan vi jeg tager den grøn. Det gør jeg også. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Det smager rigtig godt. Ja. En 9'er. Ja, det tror jeg også, kommer herfra. Skal vi Ja. prøve sådan en her? Det kan godt. Sådan en rulle. Jeg er så cool med. Det tror jeg lige, jeg tager. Det er sådan en rulle med sådan noget indeni. Nej, han er lidt mørk. Okay. Det er udenpå. Det er cola. Og det er indeni, det er sådan noget ting. Det smager lidt af den der cherry coke. Men det smager ikke godt. Okay. Og jeg tænker, at vi tager en af dem her. Okay. Jo. Den kan man ikke tage. Vi prøver at tage sådan en lang en her. Mm. Jeg fik lige noget i halsen. Og heller faktisk sådan en god. Ja. Jeg vil nok give det 7. ja, 7. Jeg giver dem 7. Ja, jeg giver mig 7. Skal vi tage sådan en eller wasabi? Jeg tænker sådan en her. Ja, sådan en der. Jeg er sgu ikke særlig god til det her. Okay, let's go. Det er den her wasabi tilbage. Jeg tror, den er stærk. Hvis bare hør lidt, om den er stærk. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Shit, den er stærk! Shit, den er stærk! Ah, godt. Men ja, tusind tak, Yes. fordi I så med på den her video. Så ses vi bare næste gang. Nå, mine. Din hurtige briller er gået i stykker. Det er ligegyldigt. Vi er Vi hurtige. ses Vi er fandme hurtige stadig. næste gang. Vi er ude. Ja. Vi kan tage lidt mere af den der chokolade der. Jo, det er fint. Det er Filmer du? Ja, jeg slukker den. Nå, ja.